fuck, jeg har lyst til at give det. Men hey. Giv mig power move. Kom så. Jeg kan klare det, power move. Kom så. Giv mig power move. Ian. Nej, Ian. Ian og power. Så kommer det viralt. Kommer det viralt. Vi er klar. Vi kaster. Er vi kaster nu? Ja. Okay, men skal vi til dem nu? Ja, vi skal det så. Det var en kort video. Du finder bare en, du kan lide, og siger du til. Jeg vil ikke sætte dig op med en dåse, og så... Hvad skal det være? Hvad er dit navn? Jakob. Han hedder Jakob. Seriøst. Vi har været her i 2 sekunder, og han er allerede scoret. Okay, ja. Vi ses. Vi ses i skolen. Jakob, hvad sker der? Det gik stærkt. Det var en ud af en i hvert fald. Ved du godt, hvad det siger, Mos? Nej. Markus. Han har fundet på udtrykket moser. Det er en anden streamer, der har opfundet ordet mos, men han har brugt det i en bedre kontekst. Så hvis du moser en tøs. Okay. Ligesom du moser kartofler. Fint. I don't know, man. No. Vi skal finde nogle damer, vi skal mose. I don't know, man. I don't know. Kender I Jakob? Ja, det er Dexters. Og Cecil. Jeg kender også din ægtekæreste. Hvad fanden er dem? Maria. Han har både haft en, der hedder Maria og Marie, så vi bliver nødt til at bestemme dig. Er det Cecil? Det er Cecil, ja. Hej. Kender på YouTube, er det ikke det? Ja, okay, gør det. Fordi du er veninder med Christine. Hvorfor kender du alle damer i byen? Vi er alle på plads. Kan du huske, vi var engang til en fest hjemme i din nette kok, hvor vi sad på toilettet og snakkede om din. Jeg gider ikke sige det højt, hvad vi snakker om her, for det er lidt mærkeligt. Har vi siddet på samme toilet sammen? Hej, piger. Hey, Jack. Nå, I kender godt Jack, skal jeg høre. Ja, og Jensine og Lange, min veninder. Hvad? Seriøst, den mand, han har været ved alle damer. Du skal lige give dit bedste scoretrick. Hvad skal han gøre? Hvad er det bedste? Jeg har lov til at score, hvad gør du? Jakob, du er ikke lov til at score, jeg har set dig på stykke. Kunne du godt tænke dig at give dit nummer til min ven Jakob herovre? Selvfølgelig vil hun da det. Telefon frem, Jakob. Skal jeg have så mange som muligt? 03 30. Må han også godt få dit nummer? Okay. Jeg har fundet 2 søde piger, der laver en os begge to. Det er løgn. Det er rigtigt. Vil du gerne score Jakob, eller hvad? Nej. Hvad sker der for, at det er damerne, der vil score Jakob i den her? Det er måske det, vi skal kalde video. Hvis du er optaget, så kan vi desværre ikke bruge det til noget. Trekanter, det er par 2. Også Julie her. Og begge 2 Julie? Ja, 2 Julie. Synes du også, at han ser sød ud? Ja. Hvor mange af jer synes, at han er sød? Hvis jeg ikke får 25 følgere nu, så er vi ikke venner længere. Så du gør det bare for følgerne? These hoes. These hoes. Jack Star, what's up, bro? De vinder toppen. Du skal nok lige... Det var fandme fejl, det der, hva'? Det er ikke fejl, det var med vilje. Amen. Det vil sige, du holder øje med sådan noget der. Hvad sker der, søster? Hvad sker der, bror? Hvad så? Hvad så? Er der nogen af jer, der kender Jakob? Hvorfor har I flere shots? Jakob, det er ham der. Jack-style. Hvad synes du om Jakob? Altså, jeg ser ikke så meget YouTube, må jeg indrømme. Men hun vidste, at jeg lavede YouTube. Men du vidste, at jeg lavede YouTube. Jeg synes, YouTube er lort. Hej, piger. Hej. Kender I mig? Jeg hedder Tassal. Helena. Det her er Jakob. Jakob. Hvem af jer er single? Hvad siger du? Hvem er single her? Du er single. Det er du. Du er fandme single. Nej, hvor bliver det her vist? Til min YouTube-kanal. YouTube-kanal. Nej. Det er bare fordi hun så, jeg var lavere end hende. Vi skal videre. Godmorgen, gamer. Kæft, hvor mange gamers i byen, mand. Fuck, mange gamer. Er WoW søvende ned, eller hvad? Du må lige ind og have en lille øl. Bro. Jægerbomber. 15 kroner. Skal du have det? Er det en jæger, vi er ude nu? Lad os gøre det. Hey. Hvad er en jægerbombe? Hvad det er? Jeg ved det ikke. Jeg ved heller ikke, hvad det er. Jeg skal have 2. Ved du, hvad en jægerbombe er? Ja, selvfølgelig. Hvad er det? Det er Red Bull og Jægermeister. Det er ikke Monster. Det bliver en god aften. Så er vi klar igen. Det var ikke Monster, det der. Nej. Og det kan man også godt smage. Så er det videre. Skal vi videre? Kæft, der er mange drenge i dag. Hvad sker der? Det er ren pølsepakke. Hej, Pia. Hej med jer. Kender du godt Jakob? For hvad? Han er lidt famous. Kender du Tassal? Ja, Tassal. Det er Tassal. Har du kigget ham? Nej, det er Santa. Pænk goddag. Tassal. Ja. Kom ud. Det er Jackster! Ej, det er nok! Hvor gammel er du? Ja, jeg er kun 19, desværre. Er du 19? Du er ikke 19. Seriøst?
Ja, dansker, ikke? I drikker så meget mælk. Bro, han er noget ældre end mig. I burde lige se ham. Jeg hedder Nikolaj, jeg kan godt lide damer og... Undskyld mig, men hvad fanden foregår der? Jeg prøver faktisk på at finde en dame til min kammerat her, så kan du give ham et godt råd for, hvordan man scorer? Nu ligner du en, der er erfaren, kan jeg se. Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Men, hey, men... Hvad skal han gøre, Paul? Hey, men, is men, jeg har et sindssygt godt trick. Okay. Men, Vi prøver på at finde en dame til Jakob herovre. Til Jakob Krull, igen for HTX. Er vi enige om, det er bedre end, STX? STX? Hvad fuck mener du, man? STX er det bedste! Bro, slå af, bro! Ingen grund til beef! Ej, man! Hvad sagde du om STX, hva? Du går væk nu! Du går væk nu! Skal vi tage den udenfor? Vi er allerede udenfor, man! Jeg lavede bare sjov, bro! Han har kun faktisk Conda Doritos i ovnen! Bro, HTX kan ikke slås! Jeg lavede bare sjov, dreng! I skal ikke røg jer sammen imod mig! Det er kun sådan noget, også udlænding vil gøre, det er ikke noget, I kan finde på! Nå. Kun perker. Det må han gerne sige. Jeg kender ham i 3 timer. Jeg venter med 2, så han må godt. Synes du, han er sød? Ja, han er meget sød. Fra 1 til 10. Fra 1 til 10? Ja. Hvorfor kigger du på mit hoved? Hvad har det med noget at gøre? Mit hoved, det sidder ikke lige, som jeg skal. Fuck, jeg har lyst til at give det. Men, hey. Giv mig power move. Kom så. Jeg kan klare det, power move. Kom så. Giv mig power move. Nej, Ian. Ian og power. Så kommer det viralt. Jakob, jeg får 1-10. Jakob, det er dig. Det er mig. Ja, det er ham. Det er sig selv. Er mit hår stadig pis, eller hvad? Hun har gjort det endnu værre. Det er umuligt, jeg fik sådan nu jo. Vi tager lige pigerne, kom her. Ja, power move, ja. Kom så. Hvad trækker? Power, giv ham. Power the wing, man. Nej, så godt sådan. Hvad gør vi? Hey. Hvorfor? Okay. Pau, det var fuldstændig fail det der. Jeg ved ikke, hvad det er for Pau. Okay. Hey, mit navn er Pau. Nej, Nej. Nej, jeg har en kæreste. Hvad? Jeg har også en kæreste. Hvad laver I her så? Jeg matcher mindre på Tinder. Har I skrevet sammen? Nej, kun lidt. Har du kæreste på nu? Nej. 2 sek. Ja. Hvad skal han bruge en wingman til? Hvad fanden laver Jakob altså? Jeg skal gå til Mads Tøs, han ikke har kæreste. Hvad så? Hvad sker der, Jakob? Du kender alle piger. Har du en kæreste? Jeg er bare inde og hygge mig. Selvfølgelig. Cecilie, kender ikke op, man. Vi fejrer hans fødselsdag. Jeg er Philip. Cecilie, hvem? Det var hende blondinen, hvor de lavede det der hjerte noget, og så var hun ikke gammel nok, og så kom det der døde. Hende blondinen, der var sådan 17. Du var endda 16 engang. Hun var 16 engang, shit. Er du sammen med 16-årige? Hun er 17 nu. Hvor gammel er du? Nå, hun kæmper, det gør en kæmpe forskel. Hvor gammel er du? Jeg er 18. Ja, 18 og 17. Hvor gammel er du? Kender du 20-årsreglen? Så er din egen halvfjerder. 24, det er 2 plus 7. Ja, præcis. Og du var 18. Så er det 9. Det er med 2 plus 9 plus 7, det er 16 år. Han må være sammen med 16 år. Sådan! Hvor fik han mig? Han fik ham der! Hvad mener du? Jeg hjalp ham! Nej, det gør jeg ikke! Hvad fuck mener du? Du er fuld, mand! Kan vi få et hurtigt kys? Nej, jeg er for ædru. Er du for ædru? Ja. Det synes, du er fuldt, så kysser bare med random fyre. Hvad? Hvad vil du gerne sige? Det er fordi, jeg vil gerne undskylde for, at jeg har taget hans eksflød. Jeg har taget hans eksflød, undskyld! Hvem er det? Jeg går ind for genbrug. Ja, du kan godt lide et hurtigt kys. Lidt. Jeg brugte tænder der, tror jeg. Kan få dit nummer? Det må jeg gerne. Ja. Bros before hoes. Ja. Ham har jeg også matchet med. Hvad var navnet? Julie. Endnu en. Det er den anden i aften. Hvad sker der for? Alle hedder Julie i aften. Vi er 2 Julie. Hyggelig måde dig, Jonas. Goddag til Sal. Må jeg godt shoutout noget musik, mig og min ven laver på Spotify. Skud til Jesu, brødre. Ja, også skud til dem. Represent. Prøv at se. Nej. Der er damer. Han er brandvarm. Er det der YouTuber? Er det YouTuberen? Det er YouTuberen. Nej, du er ikke. YouTube. Der er lidt for mange kendte fyre. Det er ham fra YouTube. Det er også ham fra YouTube. Julie. Endnu en Julie. Det mener du ikke. Hvad synes du om Jakob her? Fra 1 til 10. 7. Okay. God score. Der er noget arbejde. God score. Der, vi kan arbejde på det. 7. Hvad synes du? 2 eller 7. Det er Nana.
Hvorfor så tavlig? Altså, det er ikke fra mig ondt. Vi snakker heller ikke med dåser her, så... Jo! Satin! S-A-T-I-N! På Spotify! Tolerance! Det er ikke rap, det er ikke rap. Syng! Det er popmusik. I see her going through the streets. I feel her like a summer breeze. I see her going through the streets. I feel her like a summer breeze. Skud til gaden, skud til Aalborg, skud til dem, skud til dem, der synger, skud til SoundCloud, skud til skud, skud til lys, skud til mørke, skud til pizza, skud til Ligas, skud til resten af gaden, skud til den, der var i gaden, skud til Guinness, skud til Pin og Trompeten, skud til Sveje, skud til Gap, skud til Stykke, skud til L.A. Bar, skud til... Ja, det er kyden uden til Stykke. Wow! Hvordan fanden skal man komme derind? Kender I Jacob herovre? Det gør I. Hvorfor? Twitch. Følger du med i Twitch? Også med dig til NNP i Bro. Hvad er NNP? En LAN party. Du er kæmpe gamer jo. Hun er kæmpe gamer. Bro, det er jo wifi det der. Hvad spiller du, Fortnite eller hvad? Nej. CS. CSGO. Det bliver bedre og bedre det her. Er vi kærester nu eller hvad? Skal det nummer? Hvad er det nummer? Nej. Giv ham dit nummer, altså. Ja, giv ham dit nummer. Det kan være, han giver flasker. Det kan være, han giver flasker. Det kan være. Fuck, man. Gold digger. Okay. Gold digger. Gold digger. Er det her køen, eller hvad? Ja, det tror jeg ikke. Det der, det er bare køen til som folk, der har boer i. Okay, okay. Nå, så skal vi derover jo. Du har fucking været kæreste med min papsøster. Nej, hej. Jo, det har du. Aldrig været kæreste med hende. Der. Hvad er det der? Det er ikke noget. Det er ikke noget. Så er det content-tid. Der er sygt mange derude. Ja, udenfor. Jeg har lidt dårligt, men bare lige hoppe over alle sammen. Når man er med Jax i byen, så er der ikke noget, der hedder kø. Nej, hej. Jo, det har du. Aldrig været kæreste med hende. Mere end en uge.